skiftes til angreb. Hver gang de har afsluttet et forsvar, så scanner de, kigger, er der flere modstandere for forsvaret. Det kunne være, at der var lidt på tidspunkt for straight. Forsvar må lige stod. Forsvar mod kvæling, forfra. Igen. Thomas forsvar, så Brian forsvar. Ikke lukke øjnene. Vi træner også, hvor forsvaren han har lukket øjet. Det kan være, at der kommer en kvælning forfra, bagfra, fra siden. Det kan også være, at det er et helt andet angreb. Luk øjnene igen. Du kan med Brian. Brian på angreb. Vi kører en rigtig meget stresstræning. Det her det er en meget mild form for stresstræning, hvor de ikke ved, hvad det er, der venter. Det er jo trusler. Må jeg få super? Problemet nu, det er en trussel med en kniv. Man kan true med en kniv på mange forskellige måder. Man kan true med den her, kom med pengene, giv mig din søster, et eller andet. Man kan bruge den op på halsen. Man kan lave det bagfra på alle mulige forskellige måder, det er også noget vi træner. Det jeg gerne vil se til at starte med, det er en trussel her, det kunne være røveri, lignende, hvor jeg kommer hen, og jeg vil gerne have penge. Så vil jeg gerne se knivtruslen, hvor den er op på halsen. Så truslen bliver her. Det kan også være, at det er op mod en væg. Man vil gerne have et eller andet af personen. Hans penge, hans telefon eller et eller andet. Det er også noget, hvad man truer til at gøre det. Men op. Så i bestyrelsen det der på væg. Alle de ting, vi træner, dem træner vi gående, stående, siddende, liggende, i biler, herinde, udenfor. Fordi det er tænkt som der træning nærmere, og noget vi skal bruge til det, uanset hvilken miljø vi befinder os i.
ting, som man kan bruge til at forbedre ens chancer i en selvforsvarssituation. Det kunne for eksempel være stolen, som man kan tage op og bruge som et skjold, og man kan også bruge det til at angribe med. Det kunne også være kniven, som man har i køkkenet. Det kunne være kosteskaft, det kunne være nøgler eller en flaske eller askebær for eksempel. Stresstræning, det vil vi vise lidt smule mere af. Der er scenariet, det at Thomas, han er kommet i den situation, at han er endt på gulvet ude på gaden. Han har 2 mænd, der står og sparker og slår for ham. Det han skal, det er, at han skal op derfra. Når han så kommer op derfra, så har Brian så fået fat i en kniv, som han så har tænkt sig at bruge på Thomas. Go! En gang mere, langsomt. Når Thomas han ligger dernede, så forsvarer han sig. Han forsvarer hans hoved. Så snart han har mulighed for det, så får han sparket modstanderen væk, kommer op. Og så tager han sig af. Det kunne også være den ene. De begge to var nedkæmpet allerede, så er det bare op og komme væk. Næste scenarie, det er noget, vi arbejder med også, det er tredjepartsbeskyttelse. Det vil sige, det er sådan livvagtsagtige ting. Og det kan selvfølgelig være til Hammergar-indholdet, teknikker til livvagtsbrug også. Men det kan altså også være noget, man kan overføre det øjeblik, at kæresten og mig går ned igennem gaden, og så kommer der en eller anden tosse og springer på os. Det kan også være, at man kommer ud på gaden og ser en anden en, der vil blive overfaldet, så skal man kunne gå ind og forsvare ham offer. Det er et helt eksempel på. Rolig. En gang til, op og væk. Og hvor snart Amon han har løst problemet, det vil sige, kvælningen, så tager han offer og får ham flyttet væk af vejen. Det næste her, der vil vise sådan lidt forsvar mod andre typer også, lige den her her. Top. Der er det for en god ord skyld. Det der sker her, det er, der bliver noget forsvar mod en, som laver det, vi kalder en bærehoks, en omklammer. Det kan være, at han vil have en løftet op, sådan ned, så han kommer til at stampe på en, eller han bare vil holde en. Så bliver der noget forsvar mod sådan en her, baseballbat, og der bliver noget forsvar